I december, sne på mit tag siden november. Ja, Teddy's og jeg har udgivet en helt ny julesang. Og den er virkelig, virkelig god. Prøv at se, der er også juletræ i baggrunden. Der er vores nissemand, som ikke er en nisse, men det er en nødeknækker. I forstår, hvad jeg mener. Sangen hedder Det December, og den kan både findes på YouTube, altså musikvideoen på Shadys kanal, som I kan se lige her. Den kan findes på Spotify, som I kan se lige her. Og der må jeg altså meget gerne hoppe ind og lytte til den hele december. Det vil virkelig, virkelig støtte mig og Shadys meget. Så ja, ind på Spotify og hør den. Og prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes om den nye julesang. Jeg synes selv personligt, det er den bedste julesang, som findes lige i øjeblikket. Det siger jeg ikke engang bare fordi, at jeg selv har lavet den. Jeg synes bare oprigtigt, den er virkelig, virkelig god. Derudover så er der måske nogle af jer, der undrer jer over, at der ligger luftmadrasser i baggrunden. Hvorfor gør der det? Det er altså fordi, at inde på Geeks YouTube-kanal, som er en hjemmeside, hvor jeg er medejer, #reclaim, der har vi altså holdt 26 timers Black Friday livestream. Det vil sige, at vi havde sindssygt mange YouTube-creators til at være med på streamen. Blandt andet lavede Duty sin Duty Støjner, hvor han var vågen hele natten og meget mere. Derfor har vi altså sovet på Geeks. Og hvis I godt kunne tænke jer at se den her Black Friday livestream, så ligger den altså inde på Geeks YouTube-kanal. Der er link nede i beskrivelsen. Hop lige ind og subscribe. Der er noget mega fedt content derinde i hvert fald. Og Black Friday livestream var fuldstændig vanvittig. Altså, jeg hoppede i havet. Hop ind og se den i hvert fald. Noget jeg også vil sige, inden vi lige starter den her video, hvor vi spiller event ind i Stiller Brainrot, så er det altså, at der er rabat på mit merchandise her i julen. Så hvis man godt kunne tænke sig noget Judix merchandise i julegave, så er lige nu altså et virkelig godt tidspunkt at tjekke det ud. Lige nu, når jeg optager videoen, så er der stadigvæk Black Friday merch. Jeg ved ikke, om det er blevet fjernet, når jeg uploader den her video, for jeg ved ikke lige, hvornår jeg uploader videoen endnu. Men altså, tjek det ud. Der er stadigvæk en masse tilbud her i julen, som I kan se. Og ja, det bliver ikke billigere. Så skal I have noget Judix merch i julegave. #reclaim for mig selv, så kan I altså tjekke det ud. Der er link øverst nede i beskrivelsen ind til min merch side. Der er en masse forskellige ting. Og Judix Bamserne er lige kommet ud. Hey! Woo! Det var udsolgt i 7 måneder eller sådan noget. Det må I meget gerne tjekke ud. Det kunne være super cool. Og lad os så komme i gang med den her video. Piger, vi sidder lige nu inde i Stiller Brainrot, fordi der er event om 1 minut. Men noget, jeg lige bliver nødt til, inden eventet starter, det er altså, at jeg lige skal rute en lille smule op. Fordi at jeg har altså næsten lige været live i forbindelse med Black Friday og #reclaim. Men det var fuldstændig vanvittigt. Inde på Geek lavede vi en 26 timers livestream, og der var sindssygt mange tilbud. Der er stadigvæk tilbud nu, fordi at, nu er vi gået over til juletilbud. Men jeg streamede altså også noget Stiller Brainrot, og den livestream kan man se her på kanalen. Jeg streamede altså også for nogle dage siden med Fortnite-eventet. Der spillede vi også lidt Stiller Brainrot. Det jeg prøver at sige, det korte og lange med det her, det er, at jeg har fået doneret nogle vanvittige Brainrots. Og vi har åbnet den her live på streamen. Fuldstændig vanvittigt. 150 millisekunder. Vi har en plads i vores base, og der er event lige om lidt, så vi skal altså have slettet noget. Men lad os lige prøve at se, hvad for nogle Brainrots vi har. Nej, det er i gang! Nej. Okay, 26 mil, 192 mil, 24 mil, 56 mil, 156. Den her giver hvor meget? 6,3. Vi sletter sådan nogle, der giver under 10, tænker jeg. Alt under 10. Sletter vi altså 8,1. Ej, vi beholder lige den til en start. Måske vi ser lige, hvad vi ellers har. 5,8 sletter vi. Ja, det er i hvert fald lige op at vende, at vi skal have gjort det her. Fordi at der er event lige om dem. 6,3, den sletter vi. Er der lock? Der er allerede lock. Okay, eventet er i fuld gang. 7,3, jeg sletter den. I'll be here for 2 weeks. Hvad? 8,6. 6-7, den ligger altså bare et sted i hjertet. Den har jeg altså ikke lyst til at slette. Og dem her har jeg slet ikke lyst til at slette. Jeg tror lige, vi smider en af vores bedste her. Santa's Fuse will open in 7 days. Hvad? Der kommer Santa-update. What? Okay, crazy. Og der er lige en alien, der lige spawner der. Eller hvad? Ja. Nå, men der er altså et juletræ her. Der er admin machine. Er den ny? Spinning in. Jeg ved ikke, om den er ny. Jeg tror... Santa's Fuse. Damn, fedt, man. Fedt. I have a special guest spawning for everyone today. Guest spawning? What? Kan man løbe ind her? Det kan man ikke lige nu, nej. Men hvad betyder det med en special guest? Det lyder lidt nøjeren. 192, er det den bedste? Det er den bedste. Den smider vi altså lige ovenpå, tænker jeg. The advent calendar will start in 1 day, and you can claim stuff every day. Okay, sindssygt. Jamen, det her, det bliver et vanvittigt event, kan jeg næsten allerede mærke. Men det er jo sådan både update og event. Så jeg glæder mig lidt. Men de her alien lyder lidt nøjeren. Men sådan er det. I also have some cool Christmas events planned. Ej, jeg glæder mig. By the way, folkens. Alle jer, der kigger med. Det er jo ikke rigtig noget, jeg har optaget før de her events her. Så hvis det er noget, jeg gerne vil se mere af, så smid lige et kæmpe like på den her video. Det må I meget gerne. Og hvis I er nye, der blev snappet. Sådan der. Hvis I er nye, så skal jeg lige subscribe. Det vil være rigtig fedt at have jer med i hvert fald på kanalen. Okay, alt er simpelthen... Ja, alle events, alle effekter, altså noget der, det er slået til. Vi har slettet lidt nu. Har vi slettet noget ovenpå? For så vil jeg gerne have flyttet nogle af de gode herop. Ja, vi har slettet ovenpå. Der er 2 pladser her. Er der nogle pladser heroppe? Der er ikke nogen pladser helt oppe. Okay, så 2 pladser. Kommer der 3 spor egentlig? We also added 12 gange lock.
Der er no way, han har addet 12 gange lock. Nej. Okay, jeg flytter lige den her til 156 mil. Det er altså også en, vi har fået doneret på stream. Så ja, hvis I gerne vil, by the way, se nogle flere livestreams med Stiller Brainrot, så kan I altså også lige skrive det i kommentarfeltet. Fordi at, ja, der er altså nogen, der donerer nogle rimelig vilde ting, når man livestreamer Stiller Brainrot, åbenbart. Det har jeg da i hvert fald lært. Så rimelig cool. Men au! Så bliver vi lige slicet af sådan en laser der. Nej. Lad os lige se. Ej, jeg skal lige undgå den der. Lad os tage... Er det 52, der er den bedste? Nej, 56. Den bærer vi altså også lige ovenpå. Resten burde altså komme ovenpå på et tidspunkt. Men ikke lige nu. Der spawnede noget der. Det var admin lucky block, var det ikke det? Jo, det er lucky blocks, der spawner. Prøv at se, vi har jo ikke plads til alt det her. Nej. Jeg tror, jeg bliver nødt til det. Det gør ondt i hjertet, men jeg sælger min 6-7. Jeg sælger den. Den giver kun 7,5. Der spawner sindssygt meget lige nu. 10 mil, jeg bliver nødt til det. Jeg skal have plads. Jeg har ikke plads til alt det her jo. Og jeg gider ikke logge ind med mit second account lige nu. Lad os se. Hvad har vi her? En admin diamond lucky block. Er det worth it? ProShop ønsker dig en glædelig jul. ProShop. Meget mere. Meget hurtigere. Jeg ved ikke helt, om det er worth it, men nu har vi plads, så nu kigger vi bare lige. Vi skynder os lige at tage den. Jeg mener bare, at det er Lost Lucky Blocks, der er det vigtige. Er det ikke det? Jo, vi tager lige Diamond til start. Her venter vi. Jeg bliver nødt til at se, om jeg har plads. Jeg bliver nødt til at se det. Det har vi. Og der er en taco der. Kan jeg nå den? Ja, vi skynder os lige at åbne noget her. Vi er travlt. Vi er mega travlt. Den åbner vi. Vi åbner bare. Altså, det skal bare gå hurtigt, det her. Fordi der er ikke plads i min base lige nu. Stop saying skip fuse. Okay, vi åbner bare lige, så ser vi lige, hvad der er bag mig. Jeg tror ikke, vi har nogen pladser tilbage. Jeg vil bare lige hurtigt se, om jeg har. Der var en heroppe nemlig. Der var lige en taco der. Den har ikke rigtig noget på sig, så den er ikke super vild. Er der noget andet vildt her? Nej. Og en lucky block. Ej, Lost Taco lucky blocks eller sådan noget. Ja, vi skal skynde os og se, om vi har fået noget godt. 1,6. Sælg. Alt under 10 mil sælger vi. Hvad har vi fået? Vi har fået den der. Ej, det er dårligt. Ej, nej. Det er ekstremt dårligt, det her. Men Lost Lucky Blocks har vi altså herovre. Lad os se, om vi har fået noget godt. 1,5. Dårligt. Og den her til 300 eller andet. Også rigtig dårligt. Okay, var det? Vi har også fået den der. Jeg ser, om den giver noget godt. Jeg tror ikke. Det er bare en taco nemlig. Men er der noget heroppe? Der var den der. Skal man tage den herfra? Nej, vi skal tage den heroppe fra. Ja, sådan der. Lost Taco Blocks. Fint. Der er så også en herover. Jeg føler bare, der spawner så meget. Jeg er faktisk glad for lige nu, at der ikke er 3 spor. Fordi at jeg har ikke plads til tingene. Jeg har ikke plads til de ting, jeg gerne vil have. Hvad får vi ellers? Er der nogen af de her lucky blocks, der er ovenpå? Har vi overhovedet plads ovenpå? Det har vi. 8,6. Ked af det, men 8,6. Jeg bliver nødt til at sælge dig. Vi skal have nogle pladser. 24, 18. Ja. Og resten her ovenpå er godt. Right? Alt her. Hvad sker der her? Hvad var det for en lyd? Tung er hurtigt tilbage! What? Og det lagger. Hvorfor lagger det? Bliver jeg kigget nu? Jeg bliver kigget, gør jeg ikke? Er det her ikke tegnet, når man bliver kigget? Er det ikke et tegn på, at man bliver kigget? Nej. Det er ikke godt, det her. Det er ikke godt. Tung er lige spawnet, og så bliver jeg kigget. Nej! Vi prøver lige at reconnect. Det ser rimelig meget ud til, at Roblox er crashet, og jeg ved ikke helt, hvad vi skal gøre ved det. Nej, men Roblox er her nu. Okay, det er lidt underligt det her. Hvor mange er online lige nu? 20 mil næsten. Okay, det burde altså ikke crashe så meget her. Vi prøver lige at join igen. Okay, vi kommer ind igen. Let's go. Der er stadig event. Det her, ja, det her event er der. Men vi har ikke noget lock eller noget som helst. Og Tung Sahur gik vi glip af. 12 gange lock. Vi nåede ind til 12 gange lock. Okay, det er sindssygt fedt. Men har vi pladser? Altså, jeg er bare glad for, at vi er inde igen. Men det der Tung Sahur så vi ikke. Hvad spawnede lige der? Der spawnede et eller andet, ikke? Spawnede noget? Hvad er det der? Det er en Brainrot Guard. Men den ser sej ud. Jeg tror ikke, jeg har den i index. Men prøv at høre, jeg er heller ikke en type, der går så meget op i index. Hvad kan man overhovedet med den her? Det er adventskalender, der starter om en dag. By the way, prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, om I har Julix og Shadys julekalender. Fordi at når I ser den her video, så er det jo faktisk jul, og så må man altså åbne lågerne. Så ja, det er super cool. Og hvis I, by the way, er i julestemning, så har Julix... wow, det er jo mig. Jeg snakker om at sætte i tredje person. Men jeg og Shadys har udgivet en julesang. Og hvis I godt kunne tænke jer at komme rigtig meget i julestemning, så ligger den altså på Shadys kanal med musikvideoen og på Spotify. Hvis man gerne vil støtte os rigtig meget, så hører man altså lige ind på Spotify. Fordi det støtter virkelig meget. Men ja, den her den sælger vi altså også. Væk med den. Men jeg hopper ind og hører julesangen. Den er virkelig nice. Den er rigtig cool. Skal vi smide noget ovenpå måske? Vi smider bare lige den her ovenpå. Nu skal jeg ikke sælge. Jeg skal ikke trykke forkert. Det vil være rigtig dumt. Lad os bare lige smide noget ovenpå. Men der er altså 12 gange lock lige nu, venner. 12 gange lock. Det skal... Altså, der skal spawne noget godt nu.
Ja, der spawner lige 2 af dem der i træk. Damn, okay. Men der må gerne lige spawne et secret eller noget. Altså, det vil være lidt federe. Den der 6-7, den er rimelig sejt. Men det gør faktisk ikke så meget, at jeg... Sammy, er det swag soda to the brain rot trader? Altså, jeg tror ikke, jeg kan trade noget ind til den. La Grande. Det er lige før. Jeg har jo den der La Grande. Hvad har han addet? Han har også addet den der. Jeg går bare ikke så meget op i de her ting. Det gør jeg faktisk ikke rigtigt. Okay. Men 18,5 mil. Jeg ved ikke helt, altså jeg føler ikke rigtigt, de er så meget værd at kæmpe for. Jeg vil hellere få nogle... nogle fede brainrots, der sådan spawner med nogle effekter og sådan noget. Det synes jeg er lidt federe. Alt det der, hvor man skal kæmpe, og så virker knappen ikke og sådan nogle ting. Det er en lille smule whack, det synes jeg. Det er min ærlige mening. Så jeg vil hellere bare sådan være heldig og få noget godt, hvis det giver mening, fordi man er aldrig rigtig... Jeg synes aldrig rigtigt, jeg har været heldig i noget af det der, man skal samle. Men lad os lige prøve at flytte nogle af de alle de gode ovenpå. Og så venter vi lige på, at der spawner noget godt, tænker jeg. Vi har fået radioactive spins. Nice. Og der spawner en Trippitroppi. Den er... Eller Trippitroppi. Den er ikke så god igen, men det er altså fordi, vi har 12 gange lok. Men der er 3 spor. Damn. Okay. Jeg elsker de der 6-7 animationer, der bare flyver rundt over det hele. Men lad os prøve at se, om der spawner noget godt med de her 3 spor. Lidt sjovt, at den ene er gul, den anden er gul, og så en blå en. Jeg tror faktisk, at en ville være rød. Hvis man får rare ting med 12 gange lok, så vil han gerne se det. Vi har ikke fået noget godt, men 12 gange lok med 3 spor. Der må spawne noget godt. Er vi ikke enige om det? Der kan jo ikke spawne noget godt. Lad os prøve at se. Der er fyldt ovenpå, der er fyldt i mellem etagen. Vi har her, og vi har så en til 8,1. Jeg tror faktisk, jeg sælger den der til 8,1, så sætter den her ned i hjørnet. Sådan der. Sådan så vi har